I Friskibsted 2003. Og nu laver vi skoven. Og hvem kan man høre i baggrunden? Hej Rikke. Hvad er det, der går der? Hvor har I været henne? Hvorfor? Ja. Hvem bor herinde? Jeg var fjernsyn. Ja, lige om lidt. Hvad er det for noget? Nej, hvem sidder herinde? Hvad? Jeg er en flue. Og jeg er en, men jeg er så bare en edderkop. Er der en edderkop herinde? Hvad kan man da? Og det der fluer, det er Maria heller, det er en flue. Jo, ved du hvad, man kan da ligge herinde og sove i nat. Skal vi det? Ja, så kan I sætte telt op herinde. Det behøver man da ikke. Jo. Der er der et telt. Nej, jeg synes, det er så skal vi lige, så er det noget strammende. Nej, jeg vil ikke sove herinde. Jeg bliver herinde, til vi skal sove. Jeg vil spise pølser herinde. Vil du lave pølser herinde? Jeg vil spise dem. Nå. Og mig. Det er Kville Rasmus. Der var han. Og hvor var mig? Hvor var mig henne? Der var slikken. Jeg tror, de skal ind og have slik. Skynd dig at løbe med. Ja. Ja, okay. Kom. Skal du også have et stykke hår? Må jeg ikke også få et stykke?
Hvad? Skal du have et stykke hår mere? Er der mere kage derovre, du skal have? Karoline, så tager vi det med ud, ikke også? Så tager vi det med ud, så sidder vi derude i haven og spiser. Skal du have så kage med mig også? Sidder du og filmer? Ja. Så er skiftet til at komme i vejen. Nej. Det er bare lidt skjult kamera her. Nej, det er ikke til at se med det lys. Ja, vi afduer den her teknik. Hvad siger du? Ja, vi afduer den teknikken. Ja. Altså, vi har jo også bare været heldige, at vi har haft Hvad siger du? Du er da tæt på. Ja, men den kan komme tættere på. Jo, det er faktisk meget zoom. Ja, det er utroligt. Det er sket meget inden for de sidste 5 år. Ja, den er da stor, den der. Jeg kunne da få nogle i dag, de er jo ikke mere end ingenting. Det er det, når det bliver digitalt. Så der ser bare et lille bånd i den her. Nå. Prøv at sige her. Jeg er træt af at lave så meget. Det går fint. Det går fint med at løbe rundt. Nu river du, Rasmus. Hej. Jeg var rigtig ude at løbe. Er det en Mitsubishi? Det skal jo dig, at du var biler. Hvad er det for en bil? Hvad er det for en mærke? Subaru. Subaru? Subaru. Jeg vælger, hvad for nogle dyr vi må få. Du får 5. Ja, du skal vi så. Og jeg får. Jeg får eller løver, du river i. Ikke noget med derude af. Skal eller hvad?
Jeg vil gerne have et sted til dig. Er du med?
Ægler. Ægel, hvad er det? Bodil. Havde vi kun de der 4 pølser? Det er vist ægel og Bodil. Det sagde Jørgen. Karoline, hvad spiser du? Chokolade. Chokolade. Smagte det, men jeg troede, det smagte dårligt, fordi det gjorde det bare ikke. Det er færdigt. Vi fik jo ingen slik. Det er de ting. Hvor var du til at forsvare det? Ja, der er jo ikke en lyn på. Var det morfar, der havde snupper? Hvad er det? Nej, det er ikke noget. Ja, han er i min lommeret. Hvordan går det, Karoline? Hvis jeg var et eller andet dyr, så... Den er ikke helt... Den er i hvert fald ikke ødelagt. Ej, jeg vil se, det er noget, du spiser. Ja, Stefan. Hvorfor er det den her skuffe? Hvorfor er den her skuffe? Har du en kniv, Hvad? Den er godt nok. Hvorfor er det det? Hvor får du det brød? Den kan holde størrelsen af, det er den knæ. Kan du egentlig spise, eller? Det er fordi, jeg har en familie. Ja, billede af hende med sådan. For, kan du nu... Så skal han lave 4. Der skal vi nok have en kort med. Tag nu min far for eksempel. Han har så ret for de sprækker, han hiver mod ind derude. Du har nødt til at Smager det godt, Karoline? kartoffelgrej for at lade plads til nok. Nej, det ved man ikke ret. Smager det godt? Rasmus, hold den lader væk. Du er ved at lave, Jacob, eller hvad? Vil du have flere pølser? Rasmus? Jeg synes, den her, den helst vil hænge ned af. Okay. Jeg steger brød. Ja, så sæt dig ned og steg på. Hver uge, så længe du kan med. Skal jeg mere? Skal jeg brænde mig? Nej, sæt dig nu bare og spis. Hej. Det går vel. Går du med farmor i? Ja.
jeg lige overveje. Ja, det så godt. Har du sovet i telt i nat? Hvad? Så er de skulle løbe stærkt i dag. Ej, jeg skal jo ikke. Se lige mit ben. Ja. Kom on. Ja. Så alle de andre, de er oppe og spise morgenmad. Nå? Det er du ikke? Så kan vi se derovre. På rundstykker. Er der nogen derude? Hvad? Så har jeg tid på. Ja. Har du taget skoene på? Ja. Hvor skal du hen? Jeg skal lige se, at jeg skal have vågnet. Så- Ikke så kommer jeg ind igen. Hvor tror du han er henne? Heksemutter. En tusse. Rassester. Tusse. Faktisk igen. Okay. Jeg kan godt se mig. Skal jeg?
Hvad er det? Hvad? Hvem er det? Nej. Hvem er det? Nej. Nej. Det gider vi ikke have. Nej. Springer Karoline ud? Ja, for jeg skal lyde op. Hvor skal du hen? Skal du... Jeg skal hen. Jeg skal tisse. Kan vi ikke gøre det over i græsset? Kom. Lad mig se. Du har finde pinde. Så må du bare ikke falde ned. Nej. Stop, og så går jeg Line. lige går lidt. Lige Hej. ved din højre fod, der er en tøjklem til en. Lige foran en skudsmæssig. Ja. Og så hænger du op der. Og hæng. Og hæng. Yes. Ja, så ser Christoffer, jeg kigger på sammen med mig. Synes du, de er dygtige, Christoffer? Gynger der helt ud til mig? Så! Nu er du langt op. Hov, hov! Der køber du lige højt op. Og så står du lige af. Den er ikke så god, den der. Så tror jeg, du får at vende om. Nej, det er bedre. Så får du den anden vej. Så får du den bedre. Sådan. Ser du ikke bedre der? Og det er væk. Så skal de gå udenom, så er vi ikke. Igen.
Hvad er mig? Hvad er givet? Du skal da med til at ringe rige. Det er sådan en land. Vi skal hente heste små. Er det sådan nogle bitte små ællinger? Ja, for vi skal hente små. Det er det ekstra små. Og der kommer også lige en ælling. Det var da Rasmus. Ja. Og der. Det er ikke så meget mad. Jo. Det er meget, mor. Og 3 kyllingelår. Okay. 3 kyllingelår. Nej, det er ost. Men det er simpelthen, du kan sige, det er ost. Er det godt ost? Hvad? Så spis det der. Nej, så vil jeg have det til. Det er faktisk ikke rigtigt, men når jeg og børn har brugt der er jo fri af. Jeg kan ikke lige tage et stykke kamera. Må jeg også? Marlene, det skal vi lige vende. Så spis det der. Jeg spiser det der. Og så der vand. Men Christian, tror du ikke, du skal sætte lavkagen tilbage? Jo, ja, de har fået det alle sammen. Nej, jeg kan dække. Der var altså også lige noget, der svipsede for Christian. Men det med grømmel, det er jo for børn. Ja, det er det. Den mætter meget lidt. Vi forstår. Det ser ud. Den mætter meget. Den bliver mæt af den. Som om kage, men det smager godt. Og så får jeg givet det til mor. Jeg ser det ud til Karoline, som om kage, men det smager godt. Det er meget vigtigt. Giv det til farfar. Karoline kan ikke godt lide kage. Kan du godt? Ja, lige om lidt. Kagen, det der. Karina, du kunne lave en lille stykke til Karoline lavkage. Kommer der en med chokolade bagefter? Er der ikke 2 kage med? Der kommer en med kanel. Far! Ej, det ser sjovt ud. Kom her.
Så tror jeg, det er Monica. Fingrene. Karoline. Hvad er farfar? Hvad var der? Hvad er der lige noget, du ikke kunne lide? Karoline. Jeg ved ikke, hvor den er. Fik du mamsula? Nej. Men jeg ved ikke, hvor den er. Ja. Der kommer bare en lille minikat. Så kan man tage og holde på den. Jeg kan få bare rigtig tænder. Hey, det kom! Gjorde det? Ja. Jeg så en af mine, der fløj deroppe. Ej, mand. De blev stykker. Ja, ja, de sover i sten. Nu er jeg klar. Åh! Se, der er kommet tæmmelformel på dig. Åh nej! Åh, der var mange! Der fik du også en lige bøjet. Jeg kan vinde på min kinde. Du kan nå ind på jorden. Okay, vi er klar. Se, det kommer an. Det kom så. Det flyver til huset. Ej, hvor den vild den her. Hvad er det video? Jeg prøver det ikke. Jeg var prøvet den dag, men i butikken, og bare se bobler. Er det sjovt? Fang dem, fang dem. Det er helt vildt. Ja, ikke. Nu kommer jeg. Hvor med det? Hvad skal på de? Gør det den der mange? Okay, alle er parat. Niklas, jeg flyver herover imod. Okay, alle er parat. Helt derovre. Okay, er alle parat til at fange den? Ej, desværre. Niklas, jeg tror, skal der være et løb med sådan der. Ja, jeg besøger mig også. Du får den lige i hovedet. Man skal helst få en hel del Jeg vil også prøve. Så her nu. Den bliver også gerne til heksen. Åh nej! Jeg vil altså Karoline, vent dig lige op. Synes hun skal spørge dig om noget? Hold det her. Hold det her. Nej. Prøv at se alle tæppebomber. Den er syg, den der. Det ligner et hoved. Jeg vil have den. Det ligner et hoved. Jeg vil altså opprøve. Han er på 2 gange. Jeg har fået det. Ja. Ja, det er gamle, det må det jo out. Vildt ikke? Ja. Han er opad, jeg kan kende til den sidste. Jeg tror, det kommer afsted før. Jeg skal bare fylde i hovedet. Ja, kan du se, hvor mange er det til det? Andrea. Hej. Hvor man sæbe i kaffe. Jeg kunne lige prøve, om jeg kan finde ud af det der. Så får du dårligt ved at nogen til at... Fang dem. Christoffer skulle jeg ikke. Har du set, så mange han kan lave sådan? Fange boblerne. Ja, du får have det der. Jeg vil prøve. Hvad var det? Med børn. Ja. Kan du slå koldbøtter ned af bakken? Hva? Kan du slå koldbøtter ned af bakken? Ja, det kan du da.
Det er Niklas' på blot og lån. Her kommer altså. Klart nok. Ja. Skal vi hente dit cykel? Ja. Okay. Slap lidt af nu, ikke? Boble. Ja, slap lidt af nu, ikke? Nu har du væske. Det var boble. Ja, nu skal du ikke lave flere. Nej. Du har fået det til dig. Hvad til mig? Blomsten. Tak. Du må ikke snakke den. Det var dem, så jeg lige på vej. Den endelig har. Se. Der er noget mere. Det var også en god idé. Så tryk, så får du meget mere. Tryk hele tiden, så får du mange bobler. Indtil jeg siger stop. Så bliver det alt for en lortfri. Se mig! Det er fantastisk. Den anden cykel, jeg har, Ja. den er også rigtig god. Lige god. Og så skal vi starte igen. Og så er det til, Karoline. Hvad skal du på blomsterne, når du kommer hertil? Vi skal ikke slå blomsterne ihjel. Nå, men altså, du gør det er... Nej. Det er... Nej, det er tredje det vi holder her. Hold ikke, vi holder. Ja. Det er i hvert fald meningen. Her skal du også gøre deri. Der er flere! Ja, så. Ja, det gør han. Nej, han plejer at sige nummer 2 kan være. Eller... Nej, han kan nå, og han kan godt lide at røre sig. Ja. Jeg skal prøve 2 gange. Okay. Og så skal vi lige ord. Og så må du, tak. Og så skal du tage den, og så... Det er 3 år. Så skal du... Jeg bliver meget stor. Det er 18, ikke? Jo. Det er lige noget fedt, at der ja. Så er der vel en eller anden. Skal du sagtens høre? Ja, det kan du godt. Det er mig, alle de her, det er... Ja, det er det. Ja.